Her kan I se, her har vi lige prøvet at lave nogle striber, hvor vi har kørt med X-Vid-anlæg. Så I kan se, hvor effektivt det er med varmt vand. Det der er renholdt totalt uden kemikalier. Bare med brug af 98 grader varmt vand. Så I kan se, hvordan ukrudtet er nede. Det er der efter 10 dage.